Mine damer og herrer, tak for i aften og rigtig glædelig jul. Vi slutter af med Rolling Stones nummer, der kommer her. Okay, og det er vist med kokonerbakken. Er I klar på det? Ja, det kan I sgu ikke huske, det der. Det er 6 år siden, vi har spillet den. Okay, kan I klare den? Er I klar? Okay. Det lyder sgu rigtigt.
der står Jakob Mygind, saxofon. Ved siden af mig står Poul Ewald på mundharpe. Bag mig derovre lidt til siden, Mikael Bach on the bass guitar. Og siden af mig står Mikael Holmberg guitar. Langt derovre bagved står Klaus Thrane på trommer. Tak for i aften. Kom godt hjem. Og mine damer og herrer på mobilen og indpister.